Ja. Som har været i cirka halvandet år, ja. Siden du fødte dit barn. Ja. Ja. Der er følelsesløshed værst i højre, og du er også følelsesløs i venstre ben. Det begynder, ja. Ja. Og du føler ikke rigtigt, at du har lige styring på benskanningen af din ryg for 7 måneder siden. Ja. Og der viste en diskoskolaps på L3-4, altså 3-4, lændeviolen. Du bliver undersøgt af forskellige på hospitalet snart 1 år, og du er i gang med undersøgelser. Det har du tydeligt meget svært ved, er det sådan? Ja, men det gør ekstremt ondt. Jeg har krampet. Du har krampet? Ligesom nu, når jeg har gjort sådan nogle bevægelser, hvor det ligesom er sådan skarpe, så bliver det som om, at foden bliver fuldstændig brændt. Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, og tilbage. Og der er den nødt til at støtte. Ja, ja. Ellers går det ondt. Ja. Ej, skal jeg skal ikke for meget. Er det samme? Prøv at svare i ryggen. Lad maven falde ned. Det kan du ikke. Okay. Kommer lige til at presse her. Du kunne mærke min hånd. Ja. Prøv at komme bagud nu. Så må vi skal gå tilbage. Se om der er forskel. Au, for helvede. Ingenting. Prøv at svare. Op igen. Det går ondt alt sammen. Ja. Det er lidt nemmere den her gang. Er vi enige? Ja. Kom igen. En gang til, kom. Åh, stop. Nu skal vi behandle dig, ikke? Et par gange, for at se, om vi kan opnå noget. Men i mellemtiden, så synes jeg, at vi skal sætte gang i videre undersøgelser og operationsvurdering. Ja. Fordi du kan ikke fortsætte på den her måde. Det har været alt for længe, 1,5 år, følelsesløs i benen, med så meget smerter og så dårlig søvn, som du beskriver, det er ikke rigtigt. Okay? Så der må gøres noget mere. Okay? Det er noget af det samme. Tre dage siden. Okay? Det så lidt svært ud, og jeg skrev brev til kirurgisk vurdering. Men hvordan har du haft det siden? Første nat, da jeg kom hjem, bare sov hele natten. Så du har ikke haft krampe om natten? Jeg har ikke haft krampe om natten. Hvordan har du ellers kunne bevæge dig? Jeg synes faktisk, jeg har været mere frisk. Mere frisk? Ja. Det jeg ser er faktisk, at du har væsentligt mindre halten. Ja. Og du står slet ikke så skævt, som du var sidst. Nej. Passer det? Ja, jeg føler, at det er lidt mere op at stå. Ja, ja. Vi kan sammenligne filmene fra før, men det er det, jeg husker i hvert fald. Ja. Okay. Det kunne du slet ikke sidst. Nej. Du kunne slet ikke få den op på gulvet. Så der sker noget. Hvor går det? Hvad sker? Det her, det giver smerter i lænden. Okay. Nu skal du hjælpe mig en lille smule. Ja. Hvis du tager fat i benet med begge hænder. Ja? Ja. Bøj det her knæ lidt. Bøj den. Sæt foden ned. Kan du løfte bækkene op fra bræsen? Kan du løfte dig selv lidt op? Det er svært. Ja. Så nu hjælper dig lidt. Jeg trækker lige min hånd under. Ja. Nej? Kom. Og så bare læg igen på min hånd. Du lægger bare tungt på min hånd. Det går ondt? Ja. Hvad med nu? Nu er det okay. Nu er det okay. Kig med her. Ja. Ja. Jeg kommer til at gøre noget her med det bækken, hvor jeg vil se, om du kan trække den videre. For den her, den kan ikke komme længere. Det går ondt. Det er den at hæve den muskulen. Du lukker øjnene igen, for jeg skal gerne kunne læse, om du er ved at dø, eller om... Jeg er ikke om det. Nå, okay. Og så træk det knæ igen. Jeg har bare ikke kunne det her lang tid, måske lige... Øjnene skal være åbne hele tiden, ellers sender jeg dig ud af det her rum. Ja, og den anden. Ja, tag den væk. Den anden knæ. Hænderne væk. Øjnene åben. Løft knæet. Tag fat i den og hæv den til. Ja. Kan du se? Jeg kan. Ja, du kan.
Ja. Prøv lige at stå, så vil du kunne se. Som i virkeligheden, det klokker ikke mere, eller hvad hedder det, siger ikke klok. På den måde, der er ikke det der mod. Den modstand. Der modstand er der ikke. Der op på siden, ja. Hvordan er det bare at rejse dig? Jamen, det er så stivt, der er ligesom... Godt. Så det tegner sig rigtig godt. Så dem i kirurgen, den sætter vi på... Ja, den lægger vi lige helt til side i øjeblik. Ja, så slipper I for at tænke på det. Okay? Ja. Fantastisk. Sådan, mand. Okay. Så man kan få begge arme op, uden at det går, det kan jeg ikke om morgenen. Det kan være helt skæv. Se, jeg kan få tøj på. Og så simpelthen løfte benet og få den ned i. Ja, det er det, du skal. Det er det, du skal ende med at gøre, ja. Jeg vil aldrig kunne. Nej. Det var det. Så du må bevæge dig, som du har lyst til, ikke? Og vi skal korte ned på medicinen, så snart vi kan. Det skal. Fordi det der med at spise medicin som bolser, det duer altså ikke. Nej, det gør du meget. Ja. Okay. Ja. Så jeg ser dig næste uge, så ser vi, hvordan det går. Men prognosen er rigtig god, det kan du godt regne ud. Er du i tvivl? Nej. Nej, okay. Nu er... Det er fint, det du gør, ja. Nå, gør det. Ja. Det mærker jeg ikke. Så skal jeg jo sige, at de passer lidt på. Ja. Jeg ved ikke, om jeg Og bøj ned mod gulvet og op igen. Ja, det skal bruges til noget. Ej, nu er jeg som kommet med hovedet. Wow. Hva? Prøv at se her. Ja, hold da fest. Ej, nu er det fantastisk for fjellet. Se. Ja. Okay, du skal ikke løbe maraton næste uge, men du kan begynde at gå normalt. Jeg kan begynde at gå normalt. Ja. Okay. Jeg synes, du skal hen og besøge. Jeg synes, du skal hen og besøge din læge og vise ham, hvad du kan nu. Nej? Ja, det tror jeg. Fordi han er nok træt af dig i halvandet år. Nej, ingen gang. Han sender mig bare videre. Der er ikke nogen, der hører mig. Ja. Jeg synes bare, at jeg... Jamen, det er